I skal altså vurdere nogle navne, som måske fra naturens side har dancehall potentiale. Den første, I skal møde, det er Ronny. Han er til daglig elev hos ASPIT. Der er høj koncentration i klassen, men sådan har det ikke altid været. Jeg har haft meget fravær før i tiden. Jeg har altid lidt meget fravær. Og det skal lige slås fast her, de her, at det er jo ikke navne, vi har fundet på. Ej, men han det... er krediteret som Ronny Awesome Henriksen. Jeg tror, du de har tjekket. Altså, jeg tror ikke, de har spurgt, om han hed, og så har han sagt, han hed det der. Jeg ved det ikke. Så skal du glæde dig til at se nogle af de andre navne, vi hæver op af posen om lidt. Vi må gå ud fra, at det er sandfærdigt, når det er TV2 Nord, der har den sklippet. Men Ronny Awesome, er der dancehall, eller er det måske sådan mere det 80'er Van Halen-agtigt? Ronny Awesome. Altså, du kan slippe afsted. Du kan komme ind på alle klubber, hvis du er awesome. Ja, det er så vi kan godt konstatere, at det er dancehall-navn. Hammerne. Perfekt. Så skal vi møde Carsten. Nu han er administrerende direktør for Lindø Industripark. Så kan vi sådan prøve at facilitere, at der skabes gruppe. Carsten Dobbelt A. Carsten Dobbelt A. Det har bare fået potentiale. Ja, især, var det stadigvæk TV Nord, eller hvad? Ja, jeg ved faktisk ikke, hvor klippet er fra. Det er fra TV 2 Fyn, eller TV Fyn. Ja, okay. Carsten Dobbelt A, men det kan også være, at Nian har taget, hvad kan man sige, Dobbelt A-tingen på sig. Ja. Men alligevel, anonyme alkoholiker, jeg ved det sgu ikke, det er... Men jeg tror, han hedder Carsten A, eller Dobbelt A? Dobbelt A. Og så også er det Dobbelt A. Okay, ja. Godt. Ja. De kalder ham bare Carsten Døb, tror jeg. Carsten Døb op i banken. Nå, nu skal I møde live. Spørgsmålet er, om der er dancehall-potentiale i hans navn. Han er startup-konsulent i Ishøj Kommune. Hvis du går med en drøm om at starte din egen virksomhed eller åbne din egen butik, så kan du søge kyndig hjælp ved Ishøj Kommunes nye startup-konsulent, som har et bestemt formål for øje. Det er jo at give sparring og vejledning for den borger. Aha! Hvad siger du, Christian? Det, jeg kender for, der er faktisk en af vores venner, der hedder Fucking, ja. Han laver musik. Jens Fucking. Så det er taget at lave en dancehall? Han har lavet et par remixer af vores musik. Ja. Ej, hvor genialt. Og det er Fucking? Ja, præcis sådan der. Det er jo, hvad hedder han til fornavn? Jens. Så det er jo Jens og Live Fucking? Ja. Det er måske far og søn? Det er hele fucking familien, måske. Det er hele fucking familien! Nå, men så er det jo dermed konstateret, at Fucking, det er jo... allerede inde i dancehall-kredsene. Brugbart. Ja. Det er brugbart. Jamen, tak for hjælpen, drenge. Det var, har det dancehall-potentiale? Wow!